Jeg tror, Hal Koch ville have smilet særligt i det høje, for det her har jo været en rigtig demokratisk samtale mellem folk, der ved, hvad de taler om, og som har noget på hjerte. Jeg synes, vi har haft nogle gode arrangementer på Arts. Det har jo handlet om, hvordan de kundskaber, vi har, den viden, som findes hos vores forskere, kan komme i spil i forhold til både de kompetencer, der er brug for i fremtiden, men også i forhold til folkestyret og i forhold til den demokratiske proces. Så jeg er godt fornøjet. Jeg synes, det har været et rigtig godt folkemøde.